Yes, velkommen tilbage. Jeg er inde ad døren ikke så lang tid siden. Jeg er lige blevet færdig med, og det er jo så lige 10 videoer, jeg skulle sidde og lægge online. Men de er ved at være klar til at gøre offentlig. Men klokken er kun 11:30. Jeg tænkte på, inden jeg fortryder det, måske lige komme afsted igen til Lidl. Køb sådan en ekstra transportvogn. Det bruger man til at stille tunge kasser på. Og skal også købe et ekstra Anders Sandblad. Der var simpelthen Anders Sandblad med Lego i den uge her også. Fordi det er jo påske. Nå, det er simpelthen sådan et dobbeltnummer. Og hold da op, koster også 60 kroner. Det var derfor, det blev så mange penge. Jeg synes også, det blev lidt mange penge, men det er sådan et dobbeltnummer. Nummer 14 og 15 til 60 kroner. Så det vil jeg godt have i dag. For at få en ekstra Lego, men det var så ikke 40 kroner. Det var så 120 kroner for to. Men jeg tror lige, jeg vil hurtigt hoppe et par bukser igen. Hoppe et par bukser og lige kom til Lidl igen her. Man fik så lige brugt 700 kroner. Der kom de der cirka 1000 fra min kassekredit, der tømt. Så hævede 300 kroner til min pung. Og så brugte jeg lidt over 400 kroner i Lidl. Så det var så lidt over 700 kroner. Så det var ikke så meget, men det var fordi jeg købte to af de der. Det er jo så 190 kroner de to. Altså 89 kroner stykket, så uden fragt jo. De kan jo nemt koste 200-300 kroner stykket plus fragt. De to er så 120 kroner. Så jeg tror lige jeg vil afsted igen. Og lige købe en af den og en Anders Sandblad. På min shopkredit. Jeg har sådan en Mastercard som shopkredit. Det er også den, jeg skal købe Tarzanblade på. Jeg skal købe de her Tarzanblade, der ligger her. For 225 kroner. Men er en ting ad gangen, for nu er jeg så ved at blive stresset. Jeg har været afsted to gange i dag. Så jeg vil finde noget tøj frem igen.